God eftermiddag og velkommen her til 15. etape af årets Tour de France. Og hvilken etape? Det er den, der tager os til legendariske Alpe d'Huez. Det er den, der tager rytterne ud i et kæmpe slag her i Alperne. De har haft en hviledag oveni, så vi kan i hvert fald roligt, Rolf Sørensen, jeg ikke læner os tilbage, for vi kommer garanteret til at sidde fremme i stolen, for det her det kan blive rigtig stort. Ja, det bliver en fuldstændig vild dag, og med det, der allerede er sket derude, så bliver det simpelthen det bliver en ildkamp hele dagen. Vi ser her udbruddet 25 mand. Og hvem er i front der? Det er CSC-drengene. Og hvorfor er de det? Det er fordi, de har en Frank Schleck med her, som er kun er 10 minutter bagud i klassementet. Det her, det er et decideret angreb på den gule trøje, og det er i hvert fald et forsøg på at sætte stort, stort pres på. Så har vi en Sastre nede bagved, som kan være med til at afgøre spillet. Der er ikke andet end én Rabobank-rytter med, og det er Fletcher. Og ham kunne jeg godt forestille mig, hvis han ikke allerede er faldet tilbage, han kommer til det på et tidspunkt, fordi at han skal ned og hjælpe Menchoff og Michael Rasmussen. Man kan se, at han sidder næsten sidst i det her felt. Det er altså et 25-mands udbrud, som kommer afsted efter omkring 30 km af dagens etape. Og der sidder altså tre CSC'er derude. Frank Schleck, som vi har været inde på, og så Jens Voigt, den store tyske motor. Og så er det også David Zabriskie, som jo altså også kan køre hurtigt på flad vej, som det er endnu, og altså være med til at udbygge det her forspring. Et forspring, som lige nu nærmer sig de 4 minutter. Og hvad skal det så bruges til? Ja, Schleck sendt ud her kan pludselig blive farlig i klassementet. Og hvad så, hvis nogen af dem bliver sat og så videre, skal de så ligge som nogle små hjælpeposter derude? Der er en masse spil i gang lige nu. Hvordan har du det i dag? Jamen, en dag jeg har set frem til meget, meget længe. Og nu er den her, så jeg er en lille smule nervøs, men også overbevist om, at det skal nok gå. Så det er nervøsitet på den gode måde, eller hvad? Ja, det er helt afgjort. Hvad er Rabobanks taktik i dag? Kan du få lov til måske at køre efter en bjergetrøje i dag? Taktik, det får vi at se i cykelløbet. Hvem tror du, der vinder i dag? Tror jeg gør. Her har han oplevet store dage. Han kørte jo på hold med Pantani, da han vandt Italien rundt. Og lige nøjagtigt på Isoard, jamen der har de kørt væk flere gange sammen og lavet nogle frygtelige bataljer. Altså jeg tror, han har oven i hovedet, at det her, det er, nu skal jeg vise det ben, som jeg kan have. Han har vundet Italien rundt selv, Garzelli, og Schweiz rundt, og han har været under sin standard i mange år. Stadigvæk en rytter, der vinder flotte cykelløb. Fletcher er og det Voigt, der også er på vej til at ryge. Det er faktisk Zabriskie. Det var lige tidligt nok. Det kunne slet ikke godt have haft meget brug for. Og Mazzolini her bagerst. Og det her, det er simpelthen, ja, det er jo et angreb simpelthen på etappen. De gik ikke stærkt nok for ham. Mercante, så er en Lambremann, er det Tiralongo måske? Angreb det der, hvad sker der? Nå, han skal simpelthen have tis. Okay. Så kan du lige prøve på at køre nu. Det så meget mystisk ud. Der sad Michael, vi så ham lige over til højre. Jeg må sige, at han gør det altså på en meget, meget, meget cool og afbalanceret måde. Sportsdirektør og manager for Liquigas-holdet. Ex-professionel cykelrytter Amadio. Point til bjergkonkurrencen til Stefano Garzelli, første mand på toppen. En Garzelli, der er 34 minutter og 20 sekunder efter den gule trøje. Ja, han kører kun for én ting. Det er jo det etappesejren. Den store tysker har fundet formen. For alvor. Han har været sådan lidt under standard den første 8-dages tid, og virkelig kørt sig op. Og se, hvor markeret hans arme er. Han er simpelthen, det er rigtig Tour de France der efter 14 dage, hvor de er totalt pillede. Jeg har også lagt mærke til Cunego, som er normalt sådan en lille smule mere kraft på. Han er også totalt pillede af. Han har altså også kørt i talen rundt, skal vi regne med. En verdensmesters farvel til Tour de France 2006. Den gule trøje fik han, men ingen etappesejr. Det må være en meget, meget, meget underlig fornemmelse
at Tom Boonen forlader det her cykelløb med? Ja, det er ikke rart. Men det viser altså også, hvor hårdt det Tour de France er, når man tænker på, hvor god en cykelrytter han er. At man skal ikke have noget som helst, der ikke lige passer og ikke ruller, og både mentalt og fysisk, så slutter det altså. Der er dHuez imod Tour de France-feltet. Og så Zabriskie bliver sat med det samme. Han er altså trukket for Frank Schleck, som nu vil være den, der kommer i spil for CSC. Der bliver angrebet hernede med det samme. Chavanel fra Cofidis. Og de er væk, både Zabriskie og Jens Voigt, men det er ligegyldigt. Her sidder Jens Voigt. Mænd, der har været på arbejde. Han har været på arbejde. Villa fra Cunego. Jens Voigt fra Frank Schleck. Og det er Lobato, og det er Chavanel. Og Frank Schleck gør det helt rigtigt. Han sidder stille og roligt og går i gang, og så han skal nok finde sit tempo stille og roligt. Han er ikke en type, der skal angribe før en langt længere op. Prøv at se her. De er lige begyndt, og folk falder fra. Axel Merckx falder fra. Han skal vel altså ned og hjælpe Landis. Han må da tage den med ro nu. En fejl i mine øjne, det her. Det der Fuente sidder nede i bunden. Henkabi sidder der også. Og så kommer der et angreb fra Cunego. Ja. Schleck holder sig til. Stadig Lobato og Arroyo. Frank Schleck i fjerde position. Chavanel lige efter. Schleck har slet ikke været op at stå endnu. Nej. Det er noget, han kan. Det er. Prøv at se en kadence. Vi sidder ni mand tilbage. Schleck er ikke gået med. Jamen, han kører meget, meget fornuftigt. Han kører perfekt. Og der står en hilsen til ham, Frank Schleck. Så kommer han dernede bagfra. Frank Schleck går med nu. Og her. De store favoritter, der skal ud i åbent slagsmål nu om klassementet. Fletcher fyrer alt det sidste af, han har i sig. Så splitter de. 4-5 mand er lige tilbage. Chavanel ryger. Henkabi ryger. Garzelli ryger. Den forkerte vej. Rik stod der. De falder fra nu. Det Cunego accelererer en gang til. Godt nok. Prøv at se, Frank Schleck. Han har det fuldstændig under kontrol. Fuldstændig. Og vi så altså den gule trøje, så vidt jeg lige kunne se nede bagved i feltet. Der er blevet distanceret med det samme. 12 kilometer igen. Så er der angreb fra Floyd Landis. De to til mobile folk sidder med. Klöden den ene. Klöden og Evans. Hvor er Mencher Bassat? Hvor er Michael Rasmussen henne? Bogart med Michael Rasmussen. Mencher var væk. Klöden har gjort comeback. Og han kommer der. Han er foran. Han er Kessler, der trækker. Efter. Kessler, der tog den ud over autoværnet forleden dag. Nu sidder han altså som trækæsel op af Alpe d'Huez. Sidder her sammen med Mazzolini. Og her. Prøv lige at se det her. Cunego virker stærk. Og så har Kate Levens også med. Mencher var der også. Han er op igen. Michael Rasmussen er sat. Ja, det er meget lidt. Han sidder lige bagefter. Han kommer her med Bogart. Leipheimer kan ikke i dag, ser det ud til. Flandis på hjul. Kjell Evans sidder efter. Mencher er i problemer. Mencher er i problemer. Sarstar er det bestemt også. Spørgsmålet er, om Sarstar begynder at æde sig tilbage. Han kommer der, tror jeg. Her sidder Leipheimer, Bogart, Sarstar, og er det Moreau? Oscar Pereiro slider for et forsvar af den gule trøje. Det her
kan blive vigtig for turen 2006. Prøv lige at se, hvordan han sidder. Om end mere... Klöden lukker. Klöden er god i dag. Klöden er rigtig god i dag. Minchoff kan vi ikke sige det samme om. Nej, han kommer til at tabe minimum et minut. Men hvor er Michael Rasmussen? Han er altså alene. Dem, som vi troede, havde det stærkeste hold. Kay Levens er ved at blive hentet her, Carlos Saster. Han laver altså et comeback på det her bjerg, Saster. Han er ikke god til de der bankstarter. Han kommer stille og roligt, den lille Carlos. Men vi kan vist roligt sige, hvem der har... Ui, kunne det gå sat? Hvor slæk? Nej, det er Villa. Undskyld, Villa. Ja, undskyld. Man kan roligt sige... Ja, så skulle sige, vi have kørt de tre minutter hurtigt. Det stærkeste hold i dag, det kan vi roligt skrive CSC på. Og Jens Voigt, det er, det er helt vildt. Det er sådan noget, der ikke kan lade sig gøre. Peredo, Michael Rogers, Michael Rasmussen. Og Michael Bogart. Så Schleck frem og tager føring. Kom nu væk. Jeg ved godt, det er en del af det, men de er simpelthen så tæt på. Og vi har jo altså set, det går galt før på Alpe d'Huez. Og de er tager for udbrud. I kontrol med sig selv, Landis. Dommeren dernede, Schleck. Her har de... Nej, det er Sastre, der kommer. Undskyld, jeg er selvfølgelig Sastre. Det letter lidt på trøjet deroppe nu. Hvad så, venner? Siger Carlos Jarli her. Det er altså også en mand, der kører med hele rutinen, Carlos Sastre. Han lader sig simpelthen ikke friste af at gå med i en acceleration ned på stigningen fra bunden. Landis. Så, Axel, skal du vente om. Kig der nu for, menneske. Ja, altså. Saster lukker lige det hul, som det passer ham. Nej, bare med røg en lille smule der. Han er altså overskud, Landis. Det må man sige. Klöden. Saster har svært ved at følge med. Han sidder nede bagved her. Og så angreb for Cunego op i front. Nu er der pres på CSC. Men Mazzolini bliver sat. Klöden og Landis, Leipheimer lukker. Og har Saster med på hjul. Axel Merckx færdig. En stikkylling. Et minut er de efter. Landis Klöden, et minut efter Frank Schleck. Det burde de kunne holde. Her er Mazzolini, der venter. Værsgo, min ven. Så sætter han sig i. Prøv at se nu. Stempler han igennem en gang til Mazzolini. På mod toppen af Alpe d'Huez. Cunego kan ikke sidde med. Det vil være helt vanvittigt, hvis det lykkes for CSC at vinde på Alpe d'Huez. Han får slået hul her, Frank Schleck. Fik det helt store gennembrud tidligere på året, da han vandt Amstel Gold Race. For tre uger siden styrtede han. Slog tænder ud. Kunne ikke spise i fire dage. Blev syet med 12 sting. 2 kilometer ind for Frank Schleck. Det er mor i øjnene, det her. Han er
er ikke helt vægt endnu. Kom så, Frankie Boy. Og her er der en anden kamp. Klöden Landis. Han har blot 3 sejre i cykelkarrieren, Frank Schleck, som er ud af en cykelfamilie. Faren kørte i mange år. Lillebror Andy Schleck kører på CSC-holdet. 3 sejre har han indtil videre, altså Amstel Gold Race tidligere på året, hvis han vinder på Alpe d'Huez. Ja, så kan jeg næsten stille cyklen i garage. Det er så få folk, der får lov at prøve det her. Men der er ingen grund til at stille den i garagen, for han er en fremtidens mand. Når Landis, når Klöden og de andre, som vi ser slås nu her, når de ikke kan mere, ja, så er hoveddøren åben for Frank Schleck. En stor potentiel mulighed, som Tour de France vinder, ser vi på cykel her. Med 1 kilometer tilbage. Han har fået slået et hul. Han burde ikke kunne nå det, Cunego. Og han selv af med en fremragende finish. Og flader den ud her. Og lidt nedad faktisk går det, inden man drejer ind på opløbsvinget. Den her, den kommer i hård konkurrence som en af de største momenter i det danske cykelholds historie at vinde på Alpe d'Huez. Killerinstinkt fra Frank Schleck. Ind mod opløbet her. Han kan kigge sig tilbage. Han kan kigge. Han er god nok. Langt efter Damiano Cunego. Enestående kørsel af Frank Schleck op ad Dias. Det tog ham små 40 minutter. Du kan lyne hele vejen op. Væk med den bare mave. Op med hænderne. Sejr til Frank Schleck på Alpe d'Huez i Tour de France 2006. Hvilken succes. Cunego bliver toer. Hvor er det en stor dag det her. Her kommer Klöden. Et lille bitte minus er der i CSC. Glæden her, det er altså, at Sastre er sat af af Klöden og Landis. Og der taler vi om podiepladsen. Og Landis åbner nu. Sikke en oprejsning på CSC. Efter den frygtelige start. Med Barsas udelukkelse. Klöden har gjort comeback. Se billederne herinde bagfra. Jublende lykkelig Frank Schleck. Garzelli ruller ind med Landis og Klöden på hjul. Hvor har vi så Sastre? De kom ind i 1.12. Skal vi lige holde øje med Sastre, hvor meget han taber her. Kommer kæmpe det hernede, Carlos Sastre. Holder sig altså til i kampen om podiepladserne. Men Klöden er op og presser ham nu. Taber en 20-25 sekunder, Carlos Sastre. Det er flot af Carlos. Nej, Parmer. Ja, han fatter det slet ikke. Leipheimer ind. Den bliver meget, meget svær at holde, den her, for Oscar Pereiro siger, at han kæmper. Og Kate Levens med, og Michael Rogers. Det er flot kæmpet. Men forgives. Meget flot kæmpet. Også fordi Pereiro, det selv, selvom de har kørt godt, jamen, så må man gå ud fra, at de stadigvæk taber lidt tid på de næste etaper. Quelle journée, quelle victoire, quelle émotion. Vous êtes presque surpris là. Bah, surpris ce matin, je saw you had to take off very early in the break. Yeah, that wasn't the plan from the beginning, but sometimes it just happens in the situation of the race, and that's how it came today. And I got into the breakaway this early, in the early morning, and awesome strong people,
But I know that if we come to the, I knew that if we come to the up, to the climb, then I have good chances. And hey, I made it. Well, congratulations and thank you very much. Jan Ries, hvad er det der ved at ske med dit hold lige pludselig? Nå, vi havde en god etape, det må jeg nok sige, og det var fantastisk. Vi havde tre mand i det udbrud der, og Jens og Dave, det var det fantastiske arbejde for Frank. Hvad er det for nogle taktiske overvejelser, du sidder med de tre mand i udbrud, altså med forskellige muligheder jo. Du har Carlos, og du har Schleck, som åbenlyst skal vinde etappen. Ja, men det var sådan lige et spil på balancen hele tiden om, hvad vi skulle gøre. Faktisk helt frem til 3-4 km fra toppen af den næste sidste stigning. Og der vælger vi så, at Jens og Dave skal op og så virkelig køre fuld gas. Indtil da har de kørt med rundt, og Frank har bare siddet på hjul og sparet sig. Vi så en meget kærlig omfavnelse mellem dig og Schleck her for lidt siden. Hvad har du sagt til ham egentlig? Udover til lykke selvfølgelig. Nej, det er ikke nødvendigt, at jeg skal sige noget lige nu. Altså, det er bare flot. Den mands potentiale, altså havde du troet inden denne her sæson for eksempel, at han kunne vinde sådan en etape som den her? Jeg tror ikke, der er nogen, der har troet, og slet ikke ham selv. Altså, jeg tror, indtil 2 kilometer fra mål, der troede han ikke på noget som helst. Og vi måtte virkelig presse ham til at køre. Jamen, han siger til os i morges, at han var enormt nervøs, og han har ikke sovet særlig godt i nat. Er han i stand til at bruge sådan en nervøsitet positivt? Nej, ikke rigtigt, men han har brug for at kan bevise over for sig selv først og fremmest, så det er muligt for ham. Og det her tror jeg er en vigtig sejr for ham. De mange ting, som I efterhånden har prøvet at vinde på dit hold. Nu har I en sejr på Alpe, det er jo historiebøgerne. Er det det største, I har vundet? Nå, det ved jeg ikke. Det er svært at sige. Jeg synes, vi har mange flotte sejre. Altså bare i år, ikke? Har vi jo Paris-Roubaix, Amstel, talen rundt og sådan noget nu. Alpe, det er jo fantastisk. Det må være svært at holde mundvinen nede. Ja, det går godt lige nu. Tak skal du have. Ja, det går rigtig, rigtig godt lige nu, og de får altså en sejr her på Alpe d'Huez. Og mens vi sidder og taler her, ja, der kommer der faktisk en tysker rullende ind over målstregen. Han er fuldstændig forslået, men han har været et stort smil. Jens Voigt, som var første mand, der vandt en etape for CSC i år. Og det er en mand, der har en stor andel i den sejr i dag. Prøv at se ham op med tommelfingrene. Og så kan han lige... Ja, det ligner nærmest et skudsår. Det ligner en mand, der har været ude i krig. Og det har han også været i dag. Ja, men han mærker det ikke engang. Det, han laver her, det er ud over det sædvanlige. Det er der ikke ret mange, der kan gøre efter. Ja, 14 minutter kommer han ind efter manden her. Frank Schleck vinder på Alpe d'Huez 2006. Og den anden sejr altså til CSC i årets Tour de France. Ja, hvilken sejr, altså det er noget legendarisk. Landis filosoferer lidt over, hvad der skal ske de næste dage. Ja, de skal hurtigt hjem og sove, for i morgen kl. 11 går det løs igen med kongeetappen i årets Tour de France. Og vi er med hele vejen fra kl. 11 i morgen. Og det kan være, han skal holde sig vågen hele natten, Frank Schleck. Nu sov han jo ikke så godt i nat, der vandt han. Ja, skal vi bare ved med det der. Det er stor, stor klasse, det må give ham den overbevisning nu. Han er en mand, som ikke har troet, før det lykkes i Amstel. Og som Bjarne siger, at det kan være, at han kommer til at tro på sig selv. Og hvis han først gør det, så bliver det ikke sjovt. En stor, stor, stor dag for CSC igen, som Bjarne siger. Det er ikke til at sige, hvad for en der er størst, men det her hører i hvert fald til de største. Ingen tvivl om det også, fordi det er en mand, der kommer nedefra. Floyd Landis tilbage i den gule trøje. Det er også en, jeg vil ikke kalde det en lille sejr for ham der. Han er altså distanceret af Menchoff, som så ud til at være den værste konkurrent. Og jeg tror ikke engang, han har kørt 100% igennem i dag.
Han kunne se, det var okay, han fik distanceret ham lidt. Han var bange for at gå totalt dybt, tror jeg. Der kommer stadig to hårde dage i alberne. Han er altså den, der er bedst stillet nu til alberne og til enkeltstarten. Han ser mere og mere ud som en vinder. Han fik Klöden med på jul i dag. Klöden, der har meldt sig ind i kampen om podiepladserne. Mentor for Kate Levens meldte sig lidt ud. Sastre meldte sig sådan lidt imellem. Men han skal passe på Klöden nu, Carlos Sastre. Og så er det altså blevet så stor en del af Tour de France nu. Når man siger Tour de France, så siger man også Alpe d'Huez. Det er næsten det første spørgsmål, der kommer, når Tour de France-ruten bliver offentliggjort. Alpe d'Huez på. Det var den ikke sidste år. Det var den igen i år. Vi håber også at se den næste år, for det her, det er bare så specielt. No, yeah, I just feel really happy. I can't really describe it right now because I think I need a little time to realize what happened and where I won here. I mean, that's the Alp, and I remember the Alp when I used to came here with my family to see the Tour de France, and today I'm on the top. So you said this morning, Frank, that you were really nervous and that you didn't sleep very well last night. How were you able to mentally to shake that off? You know, I'm the kind of rider who's always doubting about himself, and I want to stay with the feet on the ground, and that's the most important. So this morning I just hope that I'm gonna stay with Carlos and do a good job with Carlos. So, but then I got this morning early and I got in the breakaway, and David and Jens, they did an amazing, fantastic job for me. And I was even more scared to disappoint these guys because they've been working hard for me. And I said, oh, so it's just great what happened.